To hold med behov for forandring mødtes på Sears NVE Park. OB kom uden sejr i 12 SAS-ligakampe i træk, og deres forandring kom blandt andet via tilbagevendte Rasmus Würz. Jeg glæder mig. Jeg er spændt på kampen selvfølgelig, og så er jeg meget sulten efter at komme i gang. Nu har jeg set over de første kampe her. Det har selvfølgelig været frustrerende, når man kommer tilbage og så videre og gerne vil i gang. HB Køge havde brug for forandring efter en 7-1-losing i Parken, men den eneste ændring hos de blå og sorte var en ny maskot, Svanen Svante. Vi skal tilbage til vores basis, som vi plejer. Prøve at holde fast i vores spil. Og Svanerne kom flyvende ud fra start, 1 sekund ind i kampen, og så er det første frispark allerede begået. Men fuglen blev dog hurtigt stikket. Her er det Thomas Enevoldsen, vi er kun et par minutter ind i kampen, og så er det Jeppe Kurt. Det er dejligt at få bolden ind, altså det er anden kamp i Superligaen, så det var sgu rart at få scoret. Når du en gang har været topscorer og scoret mange mål, så vil der altid være det pres på dig, og det har jeg det sgu fint med. Og så gik det ellers stærkt. Her er det Tjango, der finder Ronny Schwartz, og så står den 2-0. Vi er altså kun 5 minutter inde i kampen, og HB Køge er for alvor på hælene. Ronny Schwartz startede kampen i stedet for Frederik Holm. Og OB, jamen de fortsatte i helt samme tempo. Her er det Andreas Johansson, der får bolden. Og så placerer han et smukt skud uden for feltet, helt over i hjørnet. Og prøv lige at lægge mærke til her en langsom gengivelse. Andreas Johansson, han kigger lige hurtigt op og ser, at målmanden står, hvor han ikke skal, og så sidder den lige, hvor den skal. Så står der altså 3-0, og der er altså kun spillet små 10 minutter. Magnus Persson, nok lidt mindre presset træner. Her ser vi så lidt af det, som HB Køge egentlig gerne vil. Hurtige førstegangsberøringer. Men gang på gang, så gik det altså galt for den. Og i stedet for, så endte det tit i farlige situationer. I den anden ende her er det Jeppe Kurt, der får en hurtig stikning. Og inde i feltet er det Ronny Schwartz, der bliver væltet omkuld, men altså ikke noget straffespark. Tjango med frisparket, Jakobsen med hovedstød. Og lige hen over Bjerrings mål. OB, de ville altså bare markere sig som et af topholdene i SAS-ligaen. Det er jo altså det, de for alvor satser på. Rasmus Würz gjorde det udmærket i sin tilbagekomst til OB, og han ville selvfølgelig også lege med. Her er det endnu en gang Tjango som oplægger. Würz på undersiden af overlæggeren. Meget, meget tæt på. Og her er det så, ligesom det skal være. Den her gang er det Kjetil Væler og Lars Bjerring. Meget, meget frustreret målmand. 11 mål på halvanden kamp. Og selvfølgelig en meget, meget glad Kjetil Væler. Og så var det altså 4-0 ved pausen. Ikke lige det, Køge havde håbet på. Havde det Rasmus Würz i anden halvleg, der erobrer. Og så ned til Jeppe Kurt, der var ved at være skarpslippet nu. Og den er altså meget, meget tæt på. Den skal ikke have særlig meget mere. Så er det et drømmemål af Jeppe Kurt. Og nu skal vi så